Dette program er ikke lavet for børn under 18 år. Og vi har en psykopat i blandt os. There we have the working Peter. He's working. Det er ikke et engelsk program, det her, din nær. Nå, undskyld, det var jo dansk. Du må undskylde, jeg troede vi sendte det til Jackass. Eller Ars Jack. H.E. Heiner og Pip Hans. Hey, vi skal lave et mega sygt nummer. Du går og skraber blad ind. Og så skal du lave det der Ars Jack. Ja, den, sådan. Det er Ars Jack, vores ejer. The working Peter. Lav lige det igen. Eller. Jamen, det er noget, vi gør, man. Se. Så. Han flipper fuldstændig ud. Har du ikke lige lavet det der Ars Jack? Simpelthen, han flipper fuldstændig ud. Nej, hun angriber os. Velkommen til Ars Jack. Det nye Ars Jack med de to stumme idioter. Kameramanden. Sæt kun for en koffen hver. Og Peter Lund. Og Peter Blondin Jensen. Velkommen til Ars Jack. Dette er vores syge vagthund. Kan du ikke lige få teste det? Prøv lige at se vores tytop syge Ars Jack hund. Nå, men velkommen til Ars Jack. Hende flipping ud, mand. Hende forpulede nar, og det er Peter Blondin ude for fangeskab. Han lavede til mig. He's flipping out. Han flipper fuldstændig ud. He's flipping out. Vi bliver dræbt. Velkommen til Jackass. Det er den syge Peter Blondin. Han flipper ud. Nej, det kommer til at gå ondt der. Nej! Hvad blev fuldstændig ud? Han er syg i hovedet, jo. Jeg skal måske vente en kamera ordentligt. Hvor satan! Ikke give mig den i røven. Ja, gør den igen. Se, en bøsse. Har I set en bøsse, så har I set ham. Se en bøsse. Hvor satan! Han flipper fuldstændig ud. Sikke, det kan se. Au, hvorfor skal han sort? Jeg kan ikke se noget. Det skal man sort. Det er Ars Jack. Det er enormt, mand. Din syge idiot. Velkommen til XYAS, for det ligner Jack. Wow. Slap af. You are sick in your head. XYAS Jack. Det her det er bare XYAS Jack. Du er så fucking lille. Velkommen til XY eller XZAS. Det er næsten ligesom Ars Jack, bare lidt bedre. Nu fordi det er koldt, så laver vi så noget med, hvor han slår mig. Og han får mit kamera til at flyve helt vildt. Og det er synd, min telefon bliver bare smadret helt vildt. Ikke op i røven. Det var røven. Ja, det står. Det gjorde ondt, det der. Og det er heller ikke din telefon. Nå nej, det er din. Slap af for helvede. Se ham, han falder ned. Der stod 3. Nå, min boller.
Jeg sætter den lige heroppe. Ny gangster, så vi kan se. En god mand. En god mand. For night. Pause. Stop. Godt, den kører. Gjorde det ondt? Kom, hvor der var godt. Idiot. Nej, flag screen. Du er syg, hui.